Hvad? Prøv at putte den i munden. Nej, det har jeg ikke lyst til. Kom, det Nej, er så nej, dejligt. nej. Kom nu. Så. Nej, jeg har ikke særlig meget lyst. Nu kommer den Nej. op til munden, ikke også? Nej. Bare ind i munden, ikke? Nej. Nej. Ja, sådan. Det er rigtigt. Kom. Lidt mere. Ja, det er rigtig godt. Så er jeg færdig nu. Var det så slemt?